I dag kan man nyde pinsemorgen ved Skovløberhuset i Kolding, når Lions Klub i Brøndum Dam holder tradition i hævd og inviterer til morgenkaffe og rundstykker. I over 30 år har rigtig mange mennesker gjort det til en tradition at komme herud ved Skovløberhuset og se pinsesolen danse. Det er et pinsemorgenarrangement, som vi har kørt nu i over 30 år, hvor vi så netop i år, hvor der så er 40 års jubilæum i Lions Brøndum Dam, er det krydret med billotteri, fordi der har tidligere været et fælles lotteri med Kolding og Brøndum Dam om julelotteri. Og det er desværre gået ind, da det ikke har været nemt at finde sælgere mere. Så har vi fået lov til i år at prøve at lave sådan et her i forbindelse med vores 40-års jubilæum. Og det ser ud til, at interessen for det i hvert fald er rimelig stor her lige fra morgenstunden, så det er jo dejligt. Og det er premiere på det i dag med start på salget af det. Og pinsemorgen som sådan, det er jo, at der bliver serveret platter her, store og små, afhængig af, hvad kunderne vil have. Så der er rigtig gang i den, og alfa og omega er, hvad det er tør med. Så det er sådan set det kører på her, og at vi så håber på at få så mange penge ind som muligt, som vi så kan donere til lokale arrangementer i Koldingområdet. Det var en morgen med mild temperatur til at sidde udenfor i skoven og nyde en kop kaffe og rundstykker. At få lov at se pinsesolen danse og give noget varme, krævede jo, at de lysende stråler kiggede forbi Skovløberhuset på en overskyet dag. Jeg har ikke set den endnu, men vi håber, den kommer. Og alt andet lige, den skal den nok. Det ser lidt sort ud. Men humøret er godt hos dem, der er her, så det er dejligt. Til dagens arrangement var der både tombola og bilnøglelotteri med en stor præmie til det sidstnævnte. Og hvem ville ikke gerne vinde en ny vogn? Men hvor der er lavet 2500 kuverter, hvor der er ilagt nøgler, og hvor lotteriet kører her fra i dag til og med den 9. august, hvis der ikke er udsolgt inden. Og så den 18. august vil der blive mulighed for hos autoforhandleren derinde på autocentralen at prøve nøglerne, om der skulle være en, der passer i. Skulle der en eller anden årsag ikke blive fundet en nøgle, så er der numre på kuverterne, sådan at dem skal man gemme til, at man kan deltage i en lodtrækning, hvis uheld skulle være ude, at der ikke bliver fundet den nøgle, der passer. Så vi skulle under alle omstændigheder komme af med bilen. Majbrit har deltaget og vundet i tombola, og lad os høre, hvad hun synes om et arrangement i skovens dybe stille ro. Jeg synes, det er super godt. Det er et godt arrangement også, både for børn og for ældre, at man kan komme ned og sidde og spise. Og der er underholdning på samtidig for børn hernede. Og hvor længe har I været her? Jamen, vi har været her i år, så var vi her for i år også, og det er anden gang, jeg er her. Og hvornår mødte I op i dag? Det er vel en halv time siden, tror jeg. Tror I får pinsesolen at se? Ja, den kommer lige en gang, man møder. Det skinner det lidt. Det er super, og det ikke regner i hvert fald. Jo, men det handler om velgørenhed, og man kan til hver en tid give støtte til Lions Club Brøndum Dam, hvor man kan give et bidrag. Ja, altså der er mulighed for altid at kunne give bidrag til Lions Brøndum Dam for eksempel. Vi har været ude for et enkelt år, mens jeg var præsident i sidste periode i 2016, hvor der var en tidligere kogekone fra Brøndum Dam, som donerede 50.000 til lokalt arbejde. Så det kan man også. Selvom solen manglede i dag, så var vejret næsten som det skulle være. I hvert fald ugen våde dråber fra oven, og heller ikke rigtig noget vind, så der var lagt op til et godt besøgstal. På en god dag, så ligger vi på cirka 500. Og jeg synes, det ser rimelig ud allerede nu. Og vi bliver som sagt ved til kl. 11. Så der er chance for at komme ud og prøve endnu. Der er mange mennesker, der har fundet vej herud til Skovløberhuset til et arrangement, hvor der altså er gratis rundstykker og kaffe lige fra morgenstunden af, og de bliver ved med at komme hen til. Og heldigvis har vi også fået solen at mærke, så det med at se pinsesolen danse, det er der i hvert fald rig mulighed for lige nu. Den kigger i hvert fald frem ind imellem.